Motorhöhle. Seh du, Count Bühl, mit den Musikern in Haftanin. Ein du Christ, Mathilde. Ja, det gjorde jeg. Og han har ret ham, den gidsarspændende motorbølge derom. Hvis din søn har lyst til at komme sammen med sådan en køn ung pige som hende der, hvad skulle der så være galt i det? Galt i det? Kan du da ikke se, hun tilhører en stand, der meget lavere end vores? Mathilde, det er du aldrig træt af at dømme andre mennesker. Nej. Eller er du for mig til at arrestere folk for uanstændig opførsel? Hvad skal jeg tror, du selv kunne trænge til at opføre dig lidt uanstændigt. Du har da altid været enig i mine synspunkter. Jeg har ikke været enig i en skid af det, du har sagt de sidste 15 år. Ja, hvorfor har du så fulgt mig alle de år? Fordi jeg er forelsket i dig. Ja, jeg ved godt, du er en hård og urimelig og dominerende kvinde. Jeg minder mig lidt om min mor. Nu må du stoppe det her, og så er den musik for altid. Lige om lidt, så giver jeg dig et kys. Langt, vådt, tunge kys. Så langt og så vådt, at det helt sikkert vil være uanstændigt. Så bliver jeg jo nødt til at arrestere mig selv. Det gør som ikke noget, så vi. Jeg vil være det lykkeligste menneske, der nogensinde er rådnet op i spjældet. Øh!